Hej og velkommen til Casino Penges Blackjack Begynderguide. I løbet af cirka 10 minutter skal vi gennemgå reglerne til Blackjack, og vi skal kigge lidt på optimal strategi i forbindelse med Blackjack-spillet. For at spille med optimal strategi kan du holde det meste af din indsats hjemme. Der står her cirka mellem 98 og 99,5 af din indsats kan du holde hjemme, hvis du spiller med optimal strategi. Og til det formål er det en god idé at stifte bekendtskab med et Blackjack chart her. Det kan du hente på Casino Penge, og det ser sådan her ud. Det er en tabel, du kan have liggende ved siden af, mens du spiller Blackjack. Og her finder du dealers kort. Hvis nu dealer har fået en 8 for eksempel, og du har fået en 8, så kan du slå op her og sige, dine kort de er herover, eller summen af dine kort er over i det sorte felt, og dealers kort herude. Og den rammer så på H her. Heroppe der står der så, hvad H betyder, og det er i det her tilfælde, der betyder H så hit. Vi vender tilbage til Blackjack-chartet. Nu går vi ind og finder et spil Blackjack. Der findes mange varianter af Blackjack, kan du se her. Vi tager en fuldstændig standard her. Den skal lige loade. Det er et micro gaming casino, der hedder Platinum Play. Og her er Blackjack-bordet. Her midt på bordet ligger din indsats i øjeblikket 10. Den kan du formindske ved at klikke på minus hernede, eller plus. Så står der her, bet 10. Dit bet er åbenbart 10 i øjeblikket. Her er dealers kort. Hernede i venstre hjørne kan du se demo credits, står der. Det vil sige, i øjeblikket der spiller vi for Matador penge. Vi spiller for sjov. Hvis du vil spille for rigtig penge, så skal du gå ind og klikke her på Play for Real og åbne en konto og indsætte penge. Og i den forbindelse kan du sikkert også få en bonus, en velkomstbonus. Men for at komme i gang med spillet, så er det bare at klikke på deal. Så får du 2 korte dealer, og dealer får 1 kort. Og Blackjack, det er meget nemt at lære at spille, fordi du skal ikke forholde dig til kortets kulør. Det vil sige spar, klør, hjerte, ruder, det er underordnet. Det du skal kigge på, det er kortets talværdi. Og kortene 2-10, de svarer til værdien på kortet. Og alle billedkort, knægt, dame, konge, svarer til 10. Så er der kortet S, det svarer til 1 eller 11. Det kan altså have 2 værdier. Og formålet med Blackjack, det er at få 21, eller komme så tæt på 21 som overhovedet muligt, uden at overskride. Og for at få en Blackjack, skal du altså have 21 i 2 kort, altid i 2 kort. Det vil sige, at du skal have en S og en 10'er. Og den 10'er, det kan jo være i form af en konge, eller en dronning, eller en knægt, eller en 10'er. Så det vil sige, S og 10, det er lige med Blackjack. Når du vinder med en Blackjack, så får du din indsats halvanden gang igen. I det her tilfælde, hvis du har vundet med 10, indsats på 10, så får du altså 15. Hvis du vinder med en almindelig kortkonstellation, altså under 21, så får du din indsats 1 gang igen. Det vil sige, i det her tilfælde får du 10. Nu skal vi ind og se på, hvad der er optimalt at gøre nu med den her kortkonstellation. Dealer har fået 10, og du har fået 9. Så går vi ind og bruger Blackjack-chartet her. Du kan se, dealeren har fået 10, og du har fået 9. H står der her. H, det var som sagt hit. Så vi klikker på hit. Så er der 19. Vi går ind og tjekker Blackjack-chartet igen, hvis jeg ellers lige kan få maskinen til at følge med her. Og der opdager vi så, at der står ikke noget med 19 nogen steder hernede af. Og det er simpelthen fordi, at hvis summen af dine kort giver 17 eller derover, så skal du stå. Sådan er det altid. Uanset hvad dealer måtte have, så hvis du får 17 af den eller derover, så skal du altid vælge stå. Så vi klikker på stand. Og vi var heldige at vinde. Du fik 19. Dealer, han fik 17. Og der står her, dealer must stand on all 17. Det vil sige, at dealeren trækker op til 17. Og i det her tilfælde har han trækket lige præcis 17. Det vil sige, at han trækker et kort mere. Hvis han nu havde trukket 16, så har han trukket et kort mere. Godt, så er det på plads. Vi prøver at spille lidt videre.
Se, hvad der bringer. 12 mod 2. Vi går ind og tjekker her. Du havde 12. Dealer havde 2. Den rammer her, og det er hit. Så vi klikker hit. 16. 16 mod 2. Vi tjekker lige igen. S, det står for stand. Så vi klikker stand. Yep, den røg så. Husk på, at blackjack chartet, det er jo ikke den endegyldige sandhed. Altså, når du spiller efter blackjack chartet, så vinder du ikke hver gang. Det er ikke det handler om. Det her, det handler om, hvad er det optimale at gøre. Og når man snakker om statistik og sandsynlighed, så er det her en sandsynlighedsberegner for det bedste for dig. Altså det vil sige, hvad er det bedste at gøre for dig i en given situation? Hvad er der størst sandsynlighed for, at du kan vinde? Det vil sige, at du kan altså også, som vi ser nu, selvfølgelig tabe, selvom du følger blackjack chartet slavisk. Så er det på plads. 14 mod 6. Det er stand, så vi klikker på stand. Dealer han trækker over 21, du hed 14. Og dermed vandt du. Og så fik vi en blackjack. Du kan se hernede, så står der så win 25. Som jeg sagde før, så får du din indsats halvanden gang igen. Og 10 af de her 25, det er altså dine indsatser. Altså du har vundet 15. Syv mod 8. Vi går ind og tjekker blackjack chartet. 7 er ikke forekommende her. Hvis du ikke kan finde konstellationen herovre i rækken af dine kort, så er det altid hit. Med mindre vi er oppe i den anden ende selvfølgelig. Hvis du nu kommer over, som sagt, over 17 og derover, så skal du vælge stand. 15. 15 mod 8. Vi tjekker lige igen. Det er sandelig stadigvæk hit. Så vi klikker på hit. 19 mod 8. Nu er vi kommet over 17, så er det jo stand. Så var vi sandelig heldige at vinde igen. Det var alt for denne gang. Jeg håber, du har fået en idé om, hvad blackjack er, og har mod på at prøve at spille lidt blackjack. God fornøjelse med det, og vi ses på casinopenge.dk.